Goddag og velkommen til den her video om investering fra Arbejdernes Landsbank. Mit navn det er Anders Rabeck, og jeg er en del af teamet i kapitalforvaltning. Nu er det sådan, at der er gået lidt tid, inden vi lavede en video sidst. Og det beklager vi selvfølgelig, at der lige har været en pause her. Vi har haft lidt omrokeringer internt i vores afdeling, og for at det ikke skal være løgn, så kan man sige, at alt indmaden her i vores optagestudie, det er også blevet skiftet ud. Så der har lige været nogle andre ting, som har gjort, at vi har ikke været så meget på, som vi gerne ville. Men nu er vi tilbage, og det vi gerne vil og forventer at gøre, det er at komme med en opdatering på finansmarkederne, sådan cirka en gang i kvartalet, og så krydder vi det med forskellige temaer, som vi håber kunne være interessante for vores kunder. Så lad os kaste os ud i det. Det er jo sådan, at nu er vi i april, så hvad der skete i 2023 er jo ikke helt så præsent måske og højaktuelt. Alligevel så vil jeg gerne gøre det, siden det nu er, at det her det er årets første optagelse fra os af, at jeg lige highlighter, hvad skete der i 23, hvad gik godt, hvad gik skidt. Og den måde, jeg så vil gøre det på, siden vi nu er kommet godt og vel ind i 24, det er, at jamen, så vil jeg prøve at fokusere på de ting i 23, som ligesom peger fremad, sådan så at det bliver 2024, der er vores fokus. Så hvis vi spoler tilbage til starten af 2023, så som udgangspunkt på det tidspunkt her, da vi går ind i 23, jamen der er man på finansmarkederne faktisk virkelig negativt indstillet i forhold til de forventninger, man havde på det tidspunkt. Og det er jo ikke så mærkeligt, for man skal huske, hvordan det var, det 2022, som vi lige havde lagt bag os på det tidspunkt. 22 gik jo overhovedet ikke som forventet. Ideen var jo, at nu kom vi ud af corona. Og så skulle tingene sådan blive lidt mere normale igen. Og det var jo overhovedet ikke det, vi fik. I stedet for, jamen, så fik vi 22 med en række meget alvorlige choks. På økonomisiden, jamen, der fik vi et chok i kraft af inflation, som steg til de højeste niveauer i en 40 års tid. Og så fik vi kraftige rentestigninger, som også fulgte med. Det sker som regel, når inflationen stiger, så får vi renterne også. Så det var nogle choks, og så var der selvfølgelig den her tragiske krig i Ukraine, som brød ud også i 22. Så da vi går ind i 23, der er vi altså et sted, hvor man kan sige, at jamen, der er ikke meget optimisme at spore. Det kan man se af den graf, jeg har med her. Det, som de søjler her viser, det er alle de her aktieeksperter på Wall Street. Hvad forventer de, at amerikanske aktier skal give i afkast i det år, som nu kommer? Og som man kan se på grafen, så er det ikke særlig tit, at de forventer et år med negativt afkast. Det her det er optimistiske folk, og de fleste af dem lever af at sælge aktier, så de har som regel positive forventninger til aktier. Men det havde de altså ikke ved indgang til 23. Helt usædvanligt, så forventede man, at aktier ville give et negativt afkast i 2023. Og hvad skete der så? Jamen, det gik selvfølgelig hverken værre eller bedre, end at det blev et rigtig, rigtig godt aktieår. Grafen viser afkastet på globale aktier i danske kroner, op 18%. Og det må jo sige at være et virkelig godt aktieår. Og så har jeg lige taget afkastet på en dansk lang 10-årig statsobligation med. Og det afkast på obligationer lå egentlig sådan omkring 0 det meste år, men så i fjerde kvartal så får vi et rentefald, og så får vi også obligationer med. Så det var et rigtig godt afkastår. Så hvad i alverden var det, der ikke gik galt, men gik godt, kunne man spørge sig selv. Og for at illustrere, hvorfor det ikke gik så skidt som forventet, så kan man starte med den graf, jeg har med her. Den viser, hvad økonomerne sådan hen over året forventede, at den økonomiske vækst i USA og i verden ville ende på. Og som man kan se ved årets start, jamen så er de her grafer helt i bund. Så forventningen ved årets start, det var noget, der ligner nulvækst i USA og et par procent for den globale økonomi, hvilket er rigtig, rigtig lavt. Og så kan man se, tak med, at nøgletallene kommer ind hen over året, det går kun en vej. De opjusterer forventningerne, opjusterer. Da vi slutter året 23, så er vi faktisk der, hvor vi kan konstatere, at det bliver et rigtig fint år på økonomisk vækst, med omkring 3% vækst i den globale økonomi og omkring 2,5% i USA. Det er rigtig, rigtig fint. Og man kan sige, de der negative choks, som man jo havde regnet med, ville ligesom sende økonomien i knæ. Det var ikke det, der skete. Og hvorfor gjorde det så ikke det? Når man nu får renteschok og inflationschok og har en krig oveni, hvorfor i alverden
er økonomien ikke hårdere ramt, end det viser at være tilfældet. Og det er faktisk noget, som økonomerne stadigvæk klør sig lidt i nakken over det der, hvorfor det ikke gik værre. Men vi har nogle ting, hvor vi i hvert fald kan sige, der var noget medvind, som overraskede positivt. Og de to vigtigste har jeg taget med her. Og hvis vi starter med grafen til venstre, så viser den budgetunderskuddet i USA. Det er jo sådan, når staterne kører med underskud, så pumper de penge ud i økonomien. Og det, man kan se på grafen, som viser underskuddet i procent af den amerikanske økonomi, det er jo, at når der kommer kriser, jamen, så stiger underskuddet rigtig meget, og det er jo ikke så mærkeligt. Når der kommer en krise, så bliver indtægterne fra økonomien mindre, og man laver hjælpepakker. Så underskuddet stiger. Men så plejer det at normalisere sig, og det er ikke rigtig sket denne her gang. Underskuddet i USA er stadigvæk rigtig, rigtig stort. Det ligger omkring 6% af den samlede økonomi. Det er et meget stort underskud, og det her det er jo penge, der bliver pumpet ud i økonomien. Så staterne, nu har jeg ikke taget Europa med, men det er sådan lidt det samme billede fra Europa også, staterne har været mere gavmilde med at pumpe penge ud, end man havde forventet. Så det er en vigtig faktor i forhold til, at det ikke gik så galt. Den anden ting handler om forbrugerne, og forbrugerne skulle man jo tro, virkelig bliver ramt af det her. Altså rentestigninger og prisstigninger. Inflation er jo, at priserne stiger på alting. Det burde jo være noget, som virkelig ramte forbrugerne. Og det har det ikke gjort nær så meget, som man havde forventet. Og noget af det, man havde undervurderet, det er faktisk effekterne af noget af det, der skete under coronatiden. Og det er det, jeg har taget med på grafen til højre. Grafen til højre, den viser, hvor meget amerikanerne sparer op deres opsparingskvote. Altså, hvor meget sparer de op i procent af de penge, der kommer ind hver måned. Og det er jo sådan under corona, at folk bliver sendt hjem, og der er en masse ting, de plejer at bruge penge på, som de ikke kan bruge penge på. Og i USA, jamen der bliver folk kompenseret, der bliver sendt checks ud fra den amerikanske regering. Så mange indkomster var egentlig okay, men de kan ikke bruge penge som før. Og så stiger opsparingen, og det er det, jeg har vist med den der grønne cirkel der. Folk sparer en masse penge op under corona, og det har givet en buffer. Da vi så går ind i 23 og har fået de her choks for renter og inflation, så folk går simpelthen ind i 23 med en bedre polstring, end man egentlig plejer at have, og det er også noget af det, der har overrasket positivt. Så hvis man skal prøve at kigge fremad, så kan man jo så spørge sig selv, om de her medvinde, forsvinder de så? Og der kan vi jo starte med budgetunderskuddet i USA, og nu er det jo sådan, det er jo valgår i USA, og så tror jeg næsten, man kan give en garanti for, at der kommer ikke til at ske opstramninger af nogen art i et valgår. Så den del af det kommer til at køre derudad, altså med underskud. Forbrugerne, der kan man jo se opsparingskvoten i USA, den er faldet igen. Nu begynder de selvfølgelig at spare mindre op. Men det, der så også er sket, det er, at nu begynder lønstigningerne at komme. Og der, hvor vi er lige nu, der stiger lønnen, både i USA og Europa, faktisk mere, end priserne gør, end inflationen gør. Så forbrugerne har haft den her buffer, ja, de har taget på den, men nu er de faktisk ude på den anden side, og deres løn stiger mere, end priserne gør. Så den del af det er faktisk også okay i forhold til, når vi kigger fremad. Så er det sådan, at jeg har ikke lyst til at forlade 2023, uden at snakke lidt om aktier. Og hvis vi skal snakke aktier i 23, så kommer vi ikke udenom 7 selskaber. Det er dem, der er her. Det er velkendte, kæmpestore amerikanske selskaber, og de var så dominerende på aktiemarkederne sidste år, så de fik simpelthen et navn. Man kalder dem Magnificent Seven, eller Storslået 7, kunne man måske oversætte det til på dansk. Kæmpestore amerikanske tech-selskaber, som i 23 rider på den her bølge kunstig intelligens, eller AI. Og hvor dominerende de er i forhold til afkastet sidste år, det kan man se her. Amerikanske aktier, det er den sorte streg. De stiger 24%. Den røde streg, det er de her Magnificent Seven. De bliver mere end fordoblet i kursværdi. Og det, der er det interessante, det er så den nederste streg, som viser, hvis vi tager alle de amerikanske aktier, eller i hvert fald de 500 største, og så piller de her 7 ud, så vi har ikke tech-aktier, vi har ikke de her Magnificent Seven. Hvad står vi så tilbage med? Og der kan man jo se på grafen, det er et meget magert afkast. Så hvis man havde haft alle amerikanske aktier, men lige var gået udenom de her ganske få, så var man endt med et meget lavt afkast. Så dominerende var de her 7 aktier. Og hvordan kan 7 aktier så dominere alting så meget? Men det kan de i kraft af 2 ting.
Det kan de i kraft af deres størrelse, de er nemlig enorme, og det kan de i kraft af, at de tjener styrten med penge. For at starte med det første, så har jeg vist nogle bobler på grafen til venstre. Og nu er jeg lige startet allernederst. En af de store historier fra Danmark sidste år, det var, at børsværdien af Novo Nordisk, som jo havde et fantastisk år og haft en fantastisk periode på ryggen af deres fedmemedicin. Børsværdien af Novo steg så meget, så Novos markedsværdi faktisk var større, blev større end hele den danske økonomi. Altså det, vi kalder dansk BNP. Og det er det, man kan se på de to nederste bobler. Men hvor store er de her tech-aktier så? Og nu har jeg taget Apple med. Jeg kunne også have taget Microsoft, de sådan nogenlunde lige store. Apple er lige så stor som hele den franske økonomi. Og hvis vi tager de der 7 til sammen, så er de noget, der svarer til cirka 3/4 af hele den europæiske økonomi, og med europæiske minder her, eurozonen. Så de er kæmpe store. Så det er den ene ting, og den anden ting, det er, at de skovler penge ind, og det har jeg vist på grafen til højre. Og nu har jeg trukket den tilbage til 2020 for at vise, at det er ikke kun kunstig intelligens og AI, det handler om. Det her, det er noget, der startede, det er noget, der har kørt i flere år. Det her med, at de virkelig er gode til at tjene penge. Og der har jeg så taget, en graf, der viser med rødt, hvor meget indtjeningen er steget i de her Magnificent Seven i forhold til resten af aktiemarkedet. Og man kan se en kæmpe forskel, at det amerikanske aktiemarked generelt har forøget indtjeningen med 33%, og den er næsten firedoblet for de her 7. Så de er kæmpestore, de skovler penge ind, og derfor har de været så dominerende. Så det næste er, fortsætter det her så bare? Og der ser vi nogle tegn på, at det gør det ikke bare. Vi begynder at se noget opbrud. Og den måde, jeg forsøgte at vise det på, det med den her gang spaghetti, det er grafen, eller det er graferne, som viser aktiekurserne på de her 7 i år, altså i 24. Og der kan man pludselig se, at der sker noget nyt. Lige pludselig er der meget stor forskel på, hvordan de her 7 aktier klarer sig. Hvis man tager vinderaktien, så er det Nvidia, som stadigvæk jo er enormt eksponeret mod den her AI-bølge, fordi det er dem, der står bag de her computerchips, der skal bruges til at lave AI-computere med. Og den er jo stukket af fra alt og alle. Men man kan også se sådan noget som Tesla, som er faldet rigtig kraftigt. Og Tesla er jo heller ikke en AI-aktie, det er jo først og fremmest en bilaktie. Men man kan også se sådan noget som Apple, som har givet negativt afkast i år. Så vi kan se en spredning. Det er ikke længere det her samlede billede af de her Magnificent Seven ind i 24. Og det er faktisk et godt tegn, fordi at det, vi begynder at se, det er, at man kan også vente om og sige, det er jo ikke et sundt tegn, hvis 7 aktier dominerer alting. Altså, så kan man sige, så en aktieoptur. På et eller andet tidspunkt, jamen, så de her 7 aktier, så er de blevet så dyre og steget så meget, det ligesom ikke giver mening, at de skal stige mere. Et solidt aktieopsving, det skal bredes ud. Og det er faktisk lige præcis det, vi ser her i 24. Så nu har jeg taget, Magnificent Seven, hvis vi kigger på 24, ja, de ligger stadigvæk nummer 1, men det er værd at bemærke, hvor godt europæiske aktier er kommet med, ligger faktisk bedre end amerikanske aktier, når vi ser på de store europæiske virksomheder. Og danske aktier er også godt med i forhold til globale aktier. Og så kunne jeg ikke lade være med at tage, bare lige den sidste måned med, og nu skal man selvfølgelig ikke tolke alt for meget ud fra en enkelt måneds bevægelse, men nu passer det jo så til den historie, jeg gerne vil fortælle, så nu tager jeg det og gør det alligevel. Den sidste måned, der kan man jo se, at de her Magnificent Seven, de har faktisk ikke flyttet sig ud af stedet til sammen. Der er det et nulafkast. Hvorimod igen, at europæiske aktier faktisk kører rigtig godt. Så der begynder at ske noget nyt. Vi begynder at se opsvinget brede sig ud fra de her 7 giganter, og det er faktisk en positiv ting. Ikke mindst for danske og europæiske aktier, som jo har noget at efterslæbe, må vi sige, i forhold til det, der skete sidste år. Hvad betyder det så? Alt det her med IT-bølgen og de her Magnificent Seven for vores kunder og jeres investeringer. Det er klart, at vores kunder er ikke ens. De bliver heller ikke behandlet ens, så det, jeg tegner nu, det er sådan et generelt billede. Rigtig mange af vores kunder ligger i vores globale aktieforening, AL Invest Udenlandske Aktier Etisk. Og den er indrettet på en måde, så der er en masse etiske filtre på. Men det, der så er tilbage, sammensætter man sådan, så at
det giver et afkast, der minder rigtig, rigtig meget om globale aktier gør. Så det, der sker, når man har de her 7 tech-aktier, som vokser så større og større og større, det er, at inde i vores investeringsforening, jamen der sker det samme. De får lov at vokse større og større. Så man kan sige, at som kunde på globale aktier hos os, jamen der har de fleste været med på den her optur på, Magnificent 7 og IT-aktien. Så på den side er det sådan set godt nok. Så har vi også nogle danske aktier. Vi har sådan, en overvægt af danske aktier. Det meste ligger i globale aktier, men vi kan godt lide danske aktier. Danske virksomheder, kan man sige, at ud fra etik og bæredygtighed, er de bedre end verdensmarkedet generelt. Og så kan vi jo bare også godt lide danske arbejdspladser. Så vi har en overeksponering mod danske aktier. Og investeringsmæssigt, der var det så ikke et hit sidste år. Der er flere ting i det. Nu nævnte jeg Novo, det er jo så den gode historie, men der er jo ikke mange IT-aktier på det danske marked, og nu var det 23 et IT-år. Så det er den ene ting. Den anden ting er, at 23 var et virkelig dårligt år for grønne aktier, og noget af det skyldes jo, at hele den der grønne omstillingssektor. Altså i Danmark, kan man sige, der er det jo meget selskaberne Vestas og Ørsted, vi har, som klarer sig virkelig dårligt sidste år. Og det er jo aktier, altså man kan sige, den grønne omstilling er jo enormt investeringstung. Så af de her rentestigninger og den inflation, vi har set, også på råvaresiden, er jo noget, som rammer den her sektor rigtig hårdt. Så danske aktier var ikke et hit sidste år. Vi tror som sagt, at 24 bliver bedre, og som jeg viste før, så er danske og europæiske aktier kommet bedre fra start i 24, end vi så i 23. Så vi tror egentlig, at der godt kunne ligge sådan og lure et comeback til danske aktier. I forhold til, nu sagde jeg det her med, at de fleste og alle de her Wall Street eksperter, de var virkelig negative på aktier ved årets indgang. Det var vi faktisk ikke. Vi holdt op med at være negative allerede i november 22, der fjernede vi vores undervægt på aktien. Så vi kørte ind i 23 med en neutral vægt og fik glæde af den optur, der så kom i første halvår. I midten af juni, der skiftede vi til overvægt og fik glæde af den optur, der så er fulgt efter. Her i februar i år, der er vi gået tilbage til neutral vægt igen. Og det var, kan man se, på gangen en lille smule tidligt. Det er altid svært at time sådan noget fuldstændig nøjagtigt, men vi synes, det er gået lidt for stærkt med den optur, vi har set på aktier, specielt siden det sidste efterår. Så neutral position, der får vi jo stadigvæk glæde af, at aktierne stiger, men vi kunne på den korte bane godt være en lille smule nervøse for, at det er gået lidt for stærkt, og at der så kunne komme en eller anden form for en opbremsning. Så vi ligger på neutral vægt, men vi har altså ikke været negativ på aktier siden slutningen af 22. Så for bare lige at summe det op, 23. Hvad gik godt? Vi var ikke negative på aktier, og en stor del af tiden, mere end et halvt år af 23, var vi overvægt aktier. Så det var godt. Hvad gik ikke så godt? Danske aktier gik ikke så godt, som jeg nævnte. Og så på virksomhedsobligationer eller kreditobligationer, der var vi for forsigtige, så der er vi ikke. Det var sådan, at det var et stærkt investeringsår i 23, så de er obligationer, virksomhedsobligationer, som klarer sig bedst. Det er altså dem, man også populært kalder junk bonds, hvor risikoen er højst. Der var vi lidt for forsigtige, så der var vi ikke helt med. Så det var, kan man sige, den overordnede status på 23 i forhold til, hvordan vi agerede. Godt. Så snakker vi 24 her til i den sidste del. Og hvad er det, vi holder øje med i 2024? Det er de samme ting som i 23. Så det er inflationen, hvad gør den? Det er den økonomiske vækst, hvad kan vi forvente der? Og så er det renterne. Og helt overordnet, så er den gode historie i 24 jo, at nu har vi haft et par år, hvor det eneste, vi har snakket om, det var, hvor meget skulle renterne stige. Det vi snakker om her i 24, det er, hvornår skal centralbanken til at sænke renten? Så det er jo en noget mere positiv vinkel på tingene. Hvornår og hvor hurtigt de kommer til at sænke? Jamen det afhænger af, hvad inflationen gør. Det er inflationen, der tvinger centralbanken til at hæve renterne så meget, så det er den, man skal holde øje med. Det, som centralbanken kigger på, det er det, som man kalder kerneinflationen, det viser i den øverste graf. Der har man sorteret fødevarer ud og energipriser ud, for at få et indtryk af, hvad er det underliggende prispres i økonomien. Det er den, centralbankerne kigger på. Og man kan se inflationschokket, og så kan man se, at det går den rigtige vej. Og der, hvor vi skal have kerneinflation her, det er ned på 2%, og vi er der jo ikke helt endnu, som man kan se på grafen. Så hvis den her rejse mod 2% fortsætter,
så er det godt, så kan centralbanken snart begynde at sænke renten. Hvis det bremser op, eller ligefrem begynder at gå den gale vej, jamen så er det en anden historie. Det man også kan se på kerneinflationen, hvis man sådan zoomer lidt ind, jeg ved ikke, hvor tydeligt det er, men det er i hvert fald sådan, at kerneinflationen i USA er ikke ligesom medgørlig i forhold til at komme ned, som den er i Europa. Der går det hurtigere. Og det handler rigtig meget om, at vækstbilledet i USA og Europa er meget, meget forskelligt, og det kan man se på de nederste søjle. Som jeg sagde, hvis vi starter ud til venstre på søjlerne, stærkt år for USA, 2,5% vækst sidste år. Det falder lidt i år, men det er stadig ikke over 2%. At det er forventningen, som søjlerne viser. Det ser rigtig godt ud. Europa kan man jo se, vi skraber bunden. Det gjorde vi sidste år, det forventer man egentlig også, at Europa gør i år. Og det er det, der gør, når der ikke er sådan, pres på økonomien, jamen så kan man også tillade sig at være lidt mere optimistisk på inflationen i Europa. Og til sidst, global vækst. Ja, man forventer en lille nedgang, hvis vi tager hele verdensøkonomien, men det er ikke ret meget. I det store hele, så er forventningen, at det triller derudad i forhold til den økonomiske vækst. Så det er jo sådan set godt nok, og hvis vi sådan skal tage det med væksten og være en lille smule optimistiske, så det, jeg har taget her, det er en graf, der viser erhvervstilliden i industrien globalt. Man går ud og spørger indkøbscheferne i alle de store virksomheder i verden en gang om måneden, er I optimistiske eller er I pessimistiske. Og hvis den her streg ligger over 50, jamen, så ser de vækst, og hvis den er under 50, så ser de tilbagegang. Og vi har ligget under 50 i halvandet år. Og det er den der røde boks der. Men nu er vi over 50 igen. Og det er faktisk rigtig positivt. Nu viste jeg før, at Europa, det ser sådan lidt sløjt ud. Europa er meget mere eksponeret mod industri. USA er meget mere eksponeret mod teknologi, som vi har snakket om. Så hvis vi får et industriopsving, og det tror jeg, vi gør, og det er det, som den her graf også antyder, så vil det faktisk være positivt for især Europa, faktisk også for Kina, som er meget mere eksponeret den vej. Så det kan være, at vi får en positiv overraskelse på Europa på den konto og et industriopsving. Centralbankerne skal til endelig og omsider at sænke renten efter at have hævet den rigtig, rigtig meget over 22 og 23. Hvornår starter de? Jamen, det gør de nok til sommer. Det ser ud som om, den europæiske centralbank starter til juni. Det går godt i USA, så det kan være, at det bliver i juli, det kan også være, at det bliver i september. Men det ser helt klart ud som om, det bliver europæerne, der starter ud. Det, som den øverste graf viser, det er, hvad er renten, den officielle centralbankrente, de røde det er USA og de sorte er Europa. Og boblerne viser, hvad man forventer i markedet, de har tænkt sig at gøre herfra. Og man forventer, at renten skal 1% penge ned. Sådan med en bred pensel resten af året. Altså, når de begynder at sænke, og så frem mod årets udgang. 1% er egentlig ikke så meget i betragtning af, hvor hurtigt de har hævet renterne, og det afspejler egentlig, at igen, specielt i USA, tingene går bedre end forventet. Så nu må vi se, men det er igen det inflation, vi holder øje med, men det er rentesænkninger, vi snakker om, og det er godt nyt. Så lad os se, om ikke inflationstallene tillader os at få de rentesænkninger, som vi jo rigtig gerne vil have. Den nederste graf viser renteudviklingen i Danmark. Der er en kort 2-årig rente og en 10-årig. Bare for at vise, at vi fik det her rentefald, jeg snakkede om i fjerde kvartal. Og nu renterne kom lidt op her i 24, men det er egentlig fordi, at det var sådan gået lidt for vidt der i fjerde kvartal. Så nu er renterne kommet lidt op. Men vores overordnede forventning til renter i 24, det er, at vi kommer til at slutte året lavere, end der, hvor vi er nu, og at de korte renter kommer til at falde mere end de lange renter. Fordi de korte renter reagerer på, når den europæiske centralbank går i gang med at sænke renten. Og så synes jeg lige, vi skal have den her med. Det handler om, hvad aktier gør, når den amerikanske centralbank er på mange måder den alt dominerende aktør på finansmarkedet. Hvis man skal pege på én institution, som betyder mere end alle andre, så er det nok dem. Og hvad gør aktier? De begynder at sænke renten, historisk set. Det, som de der procenttal viser på grafen, det er, hvor aktier henne et år efter, at centralbanken i USA er begyndt at sænke renten. Og den røde streg viser renten i USA, den officielle centralbankrente. Og nu kan man se på tallene, at de er lidt i øst og vest, men man kan samle dem i nogle grupper. Og det positive budskab i det her, det er, at som jeg viste før, der er jo ikke rigtig udsigt til en recession, altså nedgang i økonomien. Der er udsigt til, at det triller derudad. Og hvis det er det billede, vi får, at de begynder at sænke renten i USA,
og tingene triller derudad, jamen så er det historiske mønster faktisk, at det er rigtig positivt for aktier. Så historisk har det været sådan i gennemsnit, at aktier steg 15% fra de startede med det, og nu er de ikke engang startet endnu, og vi er jo allerede kommet godt fra start på aktier her i 24. Så det er, man kan sige, historisk er det endda sådan, så selv i en mild recession, og det er jo ingen, der kan få øje på lige nu, så er det ganske udmærket for aktier. Det er kun, når vi har de her helt store kriser, tænk på finanskrisen og IT-boblen og sådan noget. Jamen, så er det lige meget i gåseøjne, at centralbanken sænker renten, fordi der ruller en krise ind, der er så stor, så det overvælder aktiemarkedet. Men i normale miljøer reagerer aktier rigtig positivt, lige så snart, at centralbanken begynder at sænke renten. Og det er også en af grundene til, at vi synes, man skal passe på med at være alt for pessimistiske på aktier her i 24, selvom at der med de stigninger, vi har set, er indregnet ganske meget. Så, vores konklusion. På obligationer, indtil nu i år, har der ikke været meget afkast på obligationer, og det er fordi, at, som jeg viste før, renten er steget, så vi har fået nogle kurstab på obligationer, så vi ligger i vores portefølje med nogle små plusser. Så i betragtning af, at der har været rentestigninger, så er det sådan set okay, men vi forventer, at der kommer mere resten af året. Så vi tror faktisk, måske ikke helt lige så godt som sidste år, men tror, det bliver et rigtig fornuftigt år på obligationer. På aktier, som sagt, aktier er steget rigtig meget, og på den korte bane, der synes vi egentlig, at tingene burde stoppe lidt op. Men når det så er sagt, som jeg også har argumenteret for, vi tror, der kunne være et industriopsving undervejs, og at det kunne hjælpe danske og europæiske aktier, og vi tror egentlig, at når den amerikanske centralbank så endelig begynder at sænke renten, så starter vi en periode, hvor der også er medvind til aktier. Så vi er ganske positive på aktier, sådan for året som helhed. Og som jeg sagde før, lige nu har vi en neutral vægt på aktier og på obligationer. Så det er der, vi er lige nu. Og så til allersidst. Nu startede jeg jo med at fortælle om, hvor pessimistiske man var ved indgangen til 23. Og de ting, man var pessimistiske omkring, nogle af dem er selvfølgelig, kan man sige, blevet meget bedre. Det gælder især på inflationssiden. Og så er der andre ting, som faktisk er blevet værre, og det gælder den geopolitiske situation. Krigen i Ukraine fortsætter stadigvæk, og der er ikke nogen udsigt til, at der kommer løsninger der. Og så har vi jo fået en meget omfattende egentlig konflikt i Mellemøsten oveni med Hamas' angreb på Israel i oktober sidste år, som jo sådan, man kan sige, i forhold til det, man frygter med situationen i Mellemøsten, det er jo en eskalering. Og indtil videre, så er det jo sådan, så det er jo ikke sådan, så der åben krig mellem for eksempel Israel og Iran. Det er jo det, man helst ikke vil se. Men der sker også nogle ting, som sådan alt i alt gør, at situationen virker ikke som om, det sådan er på vej til en løsning. Det virker mere som om, at der sker nogle ting, som sådan lidt trækker den anden vej. Så den geopolitiske situation i Mellemøsten er jo helt klart også noget af det, som er negativt. Nu snakker vi ikke så meget Taiwan mere, men den er jo også på radaren. Og så er der jo for mange, måske det store dyr i åbenbaringen, der er jo valg i USA her i starten af november i år. Og hvad nu hvis Trump, han vinder valget? Så det, jeg vil slutte af med den her planche, det er at sige, at selvom der geopolitisk er rigtig, rigtig mange sorte skyer, så skal man passe på med, i forhold til aktier, at være for negativ. Og det er fordi, at historisk set, så geopolitik fylder ikke så meget i forhold til finansmarkederne, som de gør i forhold til os andre, når vi ser nyheder. Rigtig tit er det sådan, så at de ting, som man tænker, jamen, det må indlysende være dårligt for aktier, ikke er det, og det er fordi, det er ikke fordi, det er altså ikke positivt for aktier, når der er krig, for eksempel. Men aktier, det er heller ikke så dominerende. Det er nok det, der er konklusionen på det, at aktier kigger mere på de her fundamentale ting, som vækst og inflation, og centralbanker og den slags. Og selvom det fylder meget i medierne, når der er geopolitiske konflikter, jamen så er det ikke så tit, at det der, at den kobling over til økonomien er så stærk, som man egentlig skulle tro. Nogle eksempler har jeg taget med her. Det ene det er, at Trump har været præsident en gang før i 4 år. Aktier elskede det.
hvad hedder det, manden er jo med danske briller, og mange andre så også jo, ikke, et meget kaotisk element, og man skulle tro, at den her uforudsigelighed, han repræsenterer, er negativt for aktier. Men aktier steg 70% sidste gang, han var præsident. Det kan sagtens ske igen. Trump giver jo skattelettelser til virksomheder og rige mennesker, og det er jo noget, aktiemarkederne godt kan lide. Og igen, hvis man kigger på krigen i Ukraine, og hvis man kigger på konflikten i Mellemøsten, vi har set rigtig pæne stigninger på globale aktier, på trods af, at de her ting kører. Så det er ikke, fordi man skal ignorere det. Altså nu ser vi seneste, at olieprisen begynder faktisk at stige rigtig pænt. Meget som en konsekvens af det, der foregår i Mellemøsten. Det er noget af det, man skal holde øje med, fordi at på et eller andet tidspunkt, hvis det bliver ved, så kommer der en kobling fra de her olieprisstigninger over til realøkonomien. Men som hovedregel, så skal man altså være mindre bekymret i forhold til aktier overfor alle det her geopolitiske ting, vi ser på tv, end man egentlig skulle tro. Men man skal holde øje med de økonomiske ting, og så længe de arter sig, og det er jo det, jeg har orienteret for, det tror vi, de bliver ved med, så skal man heller ikke være for negativ. Så med disse ord, så vil jeg gerne sige tusind tak for jeres opmærksomhed. Tak fordi I så med, og vi vil glæde os til at komme tilbage igen inden for længe. Tak for nu.